velkommen til den her video. I dag har jeg en fra første med. Så vi vil egentlig bare snakke om nogle ting. Skal vi gå ned og tale om alt muligt? Ja. Okay. Helle! Kan du sige noget? Jamen, det er jo fordi, at Victor, han har jo fået en helt ny telefon. Så det er jo bare meget nice. Ja. Jamen, Victor, jeg synes lige noget, der er noget, du skal bestemme. Skal vi skynde os at løbe hen til bålhytten, eller skal vi blive her? Vi skynder os at løbe hen til bålhytten. Så kom. 3, jeg tæller ned. 3, 2, 1, nu! Fuck, det gik Så er stærkt. vi tilbage. Ja. Har du ikke også en... Kender du en, der... Har du en ven, der har en YouTube-kanal? Ja. Mille fra min klasse. Men hun har nogle dårlige videoer. Kender du en dreng, der har det? En, der hedder Anton, og en, der hedder Andreas. Har du været med på en af videoerne? Ja, til fodbold. Så har jeg set den. Jeg har set videoen. Det er der, hvor vi spiller hernede. Ja, jeg har set videoen. Er den ikke bare syg? Jo. Skal vi ikke lige sætte os ned? Ja, så vi vil bare slutte den af nu. Farvel! Farvel og have det godt. Og like alt det der. Eller subscribe. Ja, whatever. Farvel! Farvel! Ja, vi ses!